skal vi til en dansk popsucces, der har nået helt nye højder. I dag strøg den danske sangerinde Medina nemlig til tops på en toneangivende amerikansk hitliste. Medinas nummer Addiction har i et par uger ligget godt placeret på hitlisten, der hedder Hot Dance Airplay fra den store Billboard-koncern. Medinas egen reaktion på denne uges begivenhed ser således ud. Hun skriver begejstret og lykkeligt på Facebook til venner og fans om førstepladsen. Og den her Facebook-opdatering skrev hun fra USA, hvor hun netop nu er på intensiv PR-tur. TV2 har mødt hende i New York. Vi begynder i New York. Her er stjernen, som nu for alvor kan mærke, at hun er blevet stor. I går, mit sidste show, stod piger og mænd, altså voksne mennesker, og skreg mig ind i hovedet, fordi de ikke kunne tro, at jeg stod lidt ved siden af dem. Så det var rart at stå her for første gang og virkelig blive taget rigtig godt imod. Hendes sang Addiction er lige nu nummer 1 på den amerikanske Billboards Hot Dance Airplay chart. Det er en hitliste, som samler de mest spillede sange fra 6 radiostationer. Det betyder alt, fordi at så kommer resten af verden med. Ikke at de ikke er det allerede, men så gør de det lidt mere. Hjemme i Danmark kan den danske sangskriver og producer Cutfather sagtens forstå, hvorfor det er lykkedes med Dina at få succes. Jeg synes, hun har fået sig en rigtig fed stil, og jeg synes, at hun har en god udstråling, og det virker som om, hun er en fighter. Og det skal der til for at nå det, hvor hun er i dag. Og der er en god grund til, at man skal være stærk, hvis man har planer om at slå igennem over there. Kampen i musikbranchen, den er mega hård. Altså, og det er bank på døre år efter år, og man skal hele tiden være med. Det er sjældent, at det lykkes for danske artister at slå igennem i USA. Men er man først kommet på den amerikanske Billboard, så er det store chancer internationalt. Man kan sige meget, men altså amerikanske hitlister, engelske hitlister, det er meget dem, som folk de ligesom holder øje med i resten af verden. Tilbage i New York. Her tror Medina på sig selv. Sangene selv, de kommer ikke med de der ting selv, så jeg har rigtig meget personlighed i både mit væsen, men også i mine sange. Cutfather tror også på Medina. Dog skal hendes næste sange også være gode. Der er nogen, som der har ligget nummer et, som der ligesom bare ikke, hvor det ikke lykkes igen. Og den mulighed er der desværre også. Hitlisten Medina topper er mest lavet for popbranchens egne folk. Og derfor kan man også kun se listen gennem Billboards betalingswebside.